Madsen, kan du fortælle lidt om, hvor vi er henne lige nu? Vi er et eller andet sted på Lars Tønskeds. Vi er på Mårup Kirke. Nej, tror jeg det hedder. Og hvorfor er vi her? Det er fordi vi skal ud og gå. Og klokken den er 20:52. Og pisse mørkt. Og jeg har min lommelygte med. Ja. Og jeg har sådan nogle her med, så vi kan vende dem sammen og lægge dem rundt om ting. Ja. For eksempel rundt om vores arme og sådan noget. Ja. Så der er masser af lys. Okay, og så går vi ind på kirkegården nu? Ja. Fedt. Okay Madsen, så er vi ude af bussen. Hvad gør vi nu? Jeg har virkelig fucking ingen næse. Nej. Ej, det er nok bare havet. Vi skal den vej. Den vej? Ja, kom. Du går fremad. Du har lygten. Ja. Ej, jeg skal fucking ikke gå først, men er det sindssygt? Jamen, du har lygten, mand. Jeg er på fucking kirkegården. Hvad mener du, mand? Vi er ikke inde på kirkegården nu. Ja, kirkegården ligger lige derovre, men der skal der fucking hjemsigt. Jeg sværger der hjemsigt her. Det er fuldstændig sindssygt at tage hjemsigt for mig. Lad lys på stien. Hvad? Sådan der, yes. Er det jo stien? Hvad mener du, mand? Hvad har vi der? Kom. Vi har en fucking kirkegård. Nej, det er kirken, det der. Er det kirken? Ja. Det er jo inde med scary shit. Kirken? Ser den sådan ud? Ja, kom. Er den blevet revet ned? Kom. Ja. Jeg skal sætte den igen deri. Er den forladt? Ja. Skal vi ind og gå mellem gravstenene? Ja, det skal vi prøve at lyse derhen. Lad mig lige hurtigt sige noget, faktisk. Lad mig lige gå videre. Ja, prøv at gå derhen. Hvor? Hen til alderet der. Nej. Du går med? Jamen, jeg skal filme. Ja. Hvor skal du hen? Hvorfor skal du? Så prøv at lyse den anden vej. Okay, jeg laver lige hurtigt citat. Jeg filmer det lige. Fordi jeg ved, der findes spøgelser. Eller ikke spøgelser. Prøv nu at høre her, folkens. Jeg ved, at der er nogen her. Og jeg ved det. Og jeg ved det 100%. Så jeg vil bare gerne lige sige. Fordi jeg tror på spøgelser, og det gør jeg virkelig 110%. Ja. En skala fra 0 til 100. Det er vel også sådan et sted her, de skal være, er det ikke det? Jo, eller det behøves det jo ikke. Det kan godt være, hvis der er en eller anden, for eksempel, der er afgået ved døden, eller sovet ind. Ja. Så skal de være ved deres familie, og sørge for at beskytte. Eller sørge for at være omkring. Ja. Men der skal helt sikkert nok være nogen her. Og jeg håber ikke, det er en poltergeist, der er her. Nej. Der skal ikke være... Det synes jeg, det kan jeg ikke lide. Nej. Der står der Kof. Karl Christian. Kof. Tror jeg. Hoff. Skibsbøger. Toft står der. Står der Toft? Ja. Okay, men det kan man ikke rigtig sige. Jeg går lige hen. Nej, der er en der. Okay. Ja. Hvad er det? Der er sådan noget mærkeligt lys herhen, Madsen. Hvad? Der er sådan noget mærkeligt lys herhen. Hvad mener du hvor? Prøv lige at... Kan du ikke se det? Derhen. Oj. Prøv lige at holde den her. Jeg går lige hen og kigger. Hvad er det? Wolf! Wolf, hvor blev du af? Wolf! Hallo?